Nærsyn Fjernsyn præsenterer afdelingen for ekstraordinær filmproduktion. X:Y U 142. Introduktion. Alle unge danskere vil lave film. Det velstående danske samfund imødekommer ukritisk disse unge med en overflod af støttemuligheder, som følger alt for høj kunststøtte og SU, samt ubegrænset tilgængelighed af produktionsudstyr og materialer, har de unge accepteret individualitet og narcissisme som selvfølgelige dyder. I så ødslet klima skaber de unge i forblændelse tiltro til egne evner. Men alle unge danskere er talentløse. Resultatet af denne elendige kunst, mødet med den sande, driver de unge ud i selvmord. Omtalte problem skal finde en løsning i afdelingen for ekstraordinær filmproduktion X:Y U 142: et strengt begrænset produktionsklima dikteret af X. Punkt 1,2. Følgende sammenfatter X samt X's version. Gældende for afdelingen X:Y U 142. X er en perfekt maskine, som producerer kunst. Afdeling X:Y U 142 er stabil og leverer 96 filmværker om året. 8 filmmedarbejdere tjener X ved at sikre produktionen. I afdeling X:Y U 142. Dette er filmmedarbejdernes funktion. Filmmedarbejderne kan ikke opfattes som en person med selvstændighed og smag. Hun anvender udelukkende sin basale viden om filmproduktion som værktøj til produktionen af den givne måneds filmværk. Værkerne produceres efter en manual, som X dikterer på månedlig basis, og som filmmedarbejderne følger loyalt i henhold til reglementerne. X-ord er lov. X laver kun gode film. Skepsis eller uvidenhed med X retningslinjer samt tegn på bedrevidende eller personlighed blandt arbejderne tolereres ikke. Man kan ikke stille spørgsmålstegn ved X eller X visioner. X er perfekt. Dette var introduktionen til introduktionen af X's videoproduktioner, som vi nu vil vise. X er verdensomspændende og altomfattende. En universal instans, der overvåger vores verden. En verden, der dag for dag vokser sig mere kompleks. X tilbyder de mekanismer, der skal til for en vedligeholdelse og forbedring af verden. X er derfor bestandigt i udvikling, bestandigt i udvidelse, bestandigt på vagt. Det er en ære at arbejde for X.
Batavia, Take 1. The Batavian Republic was the successor of the Republic of the United Netherlands. It was proclaimed on January 19, 1795, and ended on June 5, 1806, with the accession of Louis Bonaparte to the throne of the Kingdom of Holland. The new republic enjoyed widespread support from the Dutch population and was the product of a genuine popular revolution. Nevertheless, it clearly was founded with the armed support of the revolutionary French Republic. The Batavian Republic became a client state, first of that sister republic, and later of the French Empire of Napoleon Bonaparte, and its politics were deeply influenced by the French, who supported no fewer than 3 coups d'etat to bring the different political factions to power that France favored at different moments in her own historical development. Nevertheless, the process of creating a written Dutch constitution was mainly driven by internal political factors, not by French influence, until Napoleon forced the Dutch government to accept his brother as monarch. The political, economic, and social reforms that were brought about during the relatively short duration of the Batavian Republic have had a lasting impact. The confederal structure of the old Dutch Republic was permanently replaced by a unitary state. For the first time in Dutch history, the Constitution that was adopted in 1798 had a genuine democratic character, despite the fact that it was pushed through after a coup d'etat. For a while, the Republic was governed democratically, though the coup d'etat of 1801 put an authoritarian regime in power after another change in constitution. Nevertheless, the memory of this brief experiment of democracy helped smooth the transition to a more democratic government in 1848, the constitutional revision by Thorbecke, limiting the power of the king. A type of ministerial government was introduced for the first time in Dutch history, and many of the current government departments date their history back to this period. Though the Batavian Republic was a client state, its successive governments tried their best to maintain a modicum of independence and to serve Dutch interests even where those clashed with those of their French overseers. This perceived obduracy led to the eventual demise of the Republic when the short-lived experiment with the, again authoritarian, regime of Grand Pensionary Schimmelpenninck produced insufficient docility in the eyes of Napoleon.
Эксперимент проходит теперь совсем непредсказуемо. Не понимаю иногда, кто все это контролирует. Можешь начинать диктовать. Чего-то не хватает, чего-то постоянно не хватает. Так, мы можем попробовать увеличить количество вещества на площадь испытываемой поверхности в момент протекания эксперимента, и тогда скорость протекания реакции увеличится ровно на одном. Я не понимаю. Да, я тоже не понимаю. Прогресс эксперимента очевиден. Он сильный человек. Ты влюблена в него. Я же вижу. Когда ты уже наконец признаешься? Это, конечно, твое дело, но ты должна помнить о нашем задании. Не стоит все усложнять. Когда он найдет ответ, он должен быть немедленно убит. После этого ваша работа закончена. Многим из вас поручили такое задание, но каждая будет с ним рядом в разных параллельных вариантах его жизни. Вы должны наблюдать за ним, пока он проводит эксперимент. Вы будете встречаться, чтобы обмениваться своими записями и поддерживать друг друга. Будьте осторожны. Вы появляетесь, делаете свою работу и исчезаете. Всегда помните, что в случае провала никому из вас не позволят вернуться. Ты слышала, что я прочитала? Ты меня слышишь? Ты помнишь свое обещание? Я так устала. Когда уже все это закончится?
О чем ты думаешь сейчас? Что там происходит? Ты уже знаешь ответ? Оставь все это. Просто забудь. Пусть этот эксперимент продолжается вечно. Снова и снова. Пожалуйста. Это все, чего я хочу. Просто забудь. Все ясно, Анна. Теперь я знаю, где каждый раз происходит ошибка. Я просто должен пойти другим путем. Я должен посмотреть на это как на параллельное время, как на одновременные возможности. Одна возможность не исключает другую. Не исключает другую. Спасибо, Анна. Спасибо. Так, просто Анна, моя дорогая Анна, это ты придаешь мне силы. Смотри, все получается. Это самое прекрасное, что я когда-либо видел. Это история. Я должен рассказать об этом своему помощнику. Я не смогла. Я не смогла этого сделать. Я помнила о том, что мы должны это сделать, но я не смогла. Он любит меня. Меня он тоже любит, но это не имеет значения. Кто сказал, что он опасен? Нам это неизвестно. Возможно, они нас обманывают. Умоляю, пожалуйста. Мы можем все разрушить в любой момент, когда он достигнет результата. Я обещаю, я прослежу за ним. Я верила тебе. Это не наше место. А он лишь один из тех, за кем мы должны присматривать. Ты не можешь отсрочить это, подрывая эксперимент. Однажды он обязательно добьется успеха, и мы будем вынуждены выполнить наше предназначение.
Sind so viel gute Dinge ut til kisen in die Welt, die heeft gemacht for uns. Sådan der har denk ik niet dat het was gegaan zoals het ging. Ze is mooi, maar op een manier die is vele malen er gezien. Ze denkt te veel, dus het moet nu hier liggen. Ze wist niet of het zin had om hier te blijven in die schaduw van iets. Ze weet dat die bergen grote zielen zijn ingesteld, maar geen wind zwaar genoeg.
William, sa pumonyale se bodo vaktsvei. Det er en malermester, hvis far har haft den her motorcykel fra ny af. Har det? Ja, han har. Og Ivan, han har ligget og kørt på den som dreng. Og så har han bare stået rundt omkring på alle de malerværksteder, de har haft. Og det er derfor, den efterhånden er kommet til at se sådan ud. Fuldstændig støvet og alt muligt andet. Så den trænger til en kærlig hånd. Men nu skal vi lige have den motor til at køre først, så kan han selv få lov at male den. Det må have siddet et eller andet sted på den. For den gik jo bare herop. Det kan du blive hurtigt se, om den springer sikringen, når vi laver kickstarten. Nå ja, prøv lige at der er på strøm ved den, hvis den sidder på step. Kom her, om der er noget heroppe, man skal dreje eller et eller andet. Ja, det må ikke være lyskontakt eller til at tænde og slukke den, ikke? Men man slukker den nok dernede, så tror du ikke? Jo. Så er det lyskontakt det her. Jo, så er det lyskontakt. Der er ikke noget. Så skal vi til at vide, hvad der er galt. Skal vi holde pause? Ja, der er på en osterejse. Hvad står der på kilometeren, den kan køre? Hvor er den? Hvad kan den gå? 100 står der. Ja. Så går den nok 80-90, tror du ikke? Ja. Den har kørt 81.711 km. Og det er meget op. Ja, helt. Tænk så, hvordan folk har transporteret rundt på den og været glad. Ja. Tænk så, den første mand, der går ind og købte den, har været glad. Du ser, at der er mange penge. Den kan poleres ren, den kan. Tror du det? Ja. Kan man få den poleret alt det lak an. Prøv at tænke sig at sidde her bagpå. Derude er med 80. Prøv at sætte dig op en gang, så se. Kør. Kør på hovedstregen. Jeg har en anden hånd. Må jeg prøve, jeg skal lige sidde foran? Koblingen er fint. Forvejen. Hvis det nu har været en englænder, ikke, så har gearne siddet herovre. Okay, omvendt. Ja, så sidder gearne i højre side. Kan du også på nyere motorcykel? Nej, ikke på det nye, kun på de gamle. Gamle Triumph, for jeg så ud af den, der kan du få... Så er det omvendt. Der sidder et omvendt på. Der var også håndgear på nogle af de ikke gamle, eller ikke? Så sidder det her på siden. Det var Harley'erne især. Vi skal have fat i den nøgle, vi skal have startet den op. Ja. Prøv at lade noget med den her, bare. Og det er bare det lyskontakt. Jo. Men 81.000 km, så en kraft, der må køre meget. Ja, den har. Den har været rundt omkring. Ja.
Ja. Så langt. Nå. Ja, nu går vi. Nu har fat i nøglen på Molde. Så må vi videre derfra. Velkommen til fremtiden. I denne første episode vil vi se nærmere på boligsituationen i København. Og netop ved at kigge helt nært på nutiden, får vi måske et glimt af fremtiden. Velkommen. Playboy in trouble again. Playboy Penny at it again. Read about it. Extra. Pressen skriver så meget, men hvordan er det virkelig at stå boligløs i København? Jeg kender en meget personligt, som faktisk godt kunne bruge en bolig. 2500. 2500 kan jeg godt betale. 7 kvadratmeter, det er nok til, at jeg kan ligge ned. Jamen, det er der ikke noget at gøre ved. Okay. Held og lykke fremover med dig og din kat. Ja? Hej. Du har ikke et ekstra værelse til dig? I en toværelses, desværre nej. Har du ikke brug for at leje et værelse ud? Nej, der er ikke rigtig sådan adskilte værelser, så det vil blive lidt trængt. Det tager lang tid at finde et ordentligt sted. Ja? Ja, det gør det. Det er frie valg. Du kan flytte alle steder. Jeg garanterer for, du kan flytte til Horsens. Har du lyst til at flytte til Horsens? Jeg bor i Altså ind hos dig? Nej, du kan flytte til Horsens. Så au pair? Har I brug for au pair? Nej. Vi har jo heldigvis i København lavet en strategi for, at vi skal have flere ungdomsboliger. Hvilken strategi? Man har talt om, at man kunne tænke sig i 2025 at have opført 3.000 flere ungdomsboliger. Jeg kan sgu ikke finde nogen bolig. Jeg har let i en blå avis. Alle de der boligannoncer, jeg har spurgt folk på gaden. Nu kommer jeg til dig. Hvad skal jeg gøre? I december 1970 befriede 50 boligløse unge en tom ejendom i Jægergårdsgade i København og begyndte at indrette den til beboelse. Befrielsen var en revolutionær handling, i det den var et præcist angreb på en af det danske samfunds solideste grundpiller, den private ejendomsret. Det er jo det er vanskeligt i København. Jeg ved ikke, hvor længe du har været skrevet op. At dine forældre er nogle af de fornuftige, der har skrevet op til et alment boligselskab. Han har sikkert en lille letværelse hernede på Nordhavn. Så nu får vi se. Undskyld her. Hej. Kan vi stille dig et par spørgsmål angående boligmarkedet? Det er faktisk rimelig... Det er en ret træls situation, jeg er landet i. Jeg er faktisk selv lige blevet smidt ud fra min nuværende bopæl. Skal flytte ud i morgen faktisk. Hvad gør du så? Ja, nu er jeg på vej ned efter nogle sorte sække. Så må jeg jo tage det meste af det, jeg kan have med, men... Hvorhen? Jamen, som det ser ud nu, så... Jeg ved det ikke. Jeg tror faktisk bare, at jeg snupper... Jeg har en præsending, sovepose. Så tror jeg bare, at jeg hopper ud i skoven. Jamen, det er jo de første, der kan klare sig ude i skoven. Hvordan bare sådan noget som at tænde et bål, ikke? Efter en regnskyld, det er jo svært. Ja, men jeg er sgu vant til det. Altså, jeg har vandret meget gammel spejder. Nå. Tjekkelægge ciao. Tjekkelægge ciao. Ja, skide godt. Nå. Du er også gammel spejder, kan jeg sige. Jeg er i hvert fald også boligsøgende, men jeg skal sgu ikke bo ude i skoven. Det er jo helt... Jamen, du har måske venner, grotesk. Du kan bo hos, eller hvad? Det er, nu prøver jeg det lidt... Tjekkelægge ciao. Det var en sgu sur spejderen. Ja, men det kan være svært at finde en nu. Jeg er sgu bekymret, altså, når folk de begynder at flytte ud i skoven og så videre.
Er det virkeligt, det her? Måske. Boligportalen. Alle boligselskaberne rundt og skrive sig op de steder hos de store boligselskaber i København. I dag kan man heldigvis gøre det samlet. Og så er det jo meget med, hvor kritisk man er. Dels selvfølgelig, hvor mange penge har man at kunne betale husleje for om måneden, men også hvor sart er man. Men hvor sart er man? I 1860'erne var man ikke særlig sart, og det er vi heller ikke i dag. Vi er villige til at bo i en bunke lort. Så længe der er tag over. Sådan beskriver Herman Bang livet i Pjaltenborg, altså det fattige København, i 1860'erne. Det var køkkenet, vi kom ind i. Et lille rum med et forladt ildsted. Man undredes over, der kunne være så tilrøget, siden der dog på samme tid var så forladt. Et bord under et skident vindue. Et bord, hvor vådt koldt snavs var blevet tørt, og nu lå over brædderne, som en grå skimmel, ligesom støv, faldet over køkkenets forladthed. Jeg åbnede skabet under bordet. Jeg ved ikke om den masse, jeg tog frem, muligt engang havde været et af fattigvæsenets brød. Ellers intet. Hvor mange værelser har du? Det er en 2-værelses. Okay, bor du alene der? Jeg bor der sammen med min kæreste. Okay, kunne I tænke jer at bo 3? Nej, der tror jeg, det bliver lige småt nok. Yes. We stand at Nordhavn station, right? This is Nordhavn. No, we have no problem. Do you have problemer med boligsituationen? No. Housing? No? No. You live in Østerbro? Yes, we live på Østerbro. Okay, and but we don't have any problem. no, you can pay the rent and everything. No. Okay. No, but No. yeah. All right. Everything's okay. That's, Yes. I'm so glad to, because many people have problem in Copenhagen. Maybe Really? you, yeah. Which problem? They don't have place to live when it gets cold. So, No. so you don't have an extra room for. Det kan være en problem, man. Okay. Okay. Yes, Okay. thank you. Okay, thank you. Bye. Bye. Hej. Nå. Den gik sgu heller ikke for mig, Louis. Nej. Så kommer du herover til mig? jeg har ikke rigtig noget alternativ. Jeg ser, du har arrangeret et lille bål her. Der er altid plads til en til. Ja. Vi har en jakke. Jeg har en jakke. Den kan du bare bruge som sovepose. Ja. Lille etværelses der. Ja. Lidt hyggeligt. New York Studio. Penthouse hipster moderne. Skal vi prøve at få gang i bålet der? Ja, det er lidt koldt. Ja. Hvor længe har du boet her? 2 uger? 3 uger efterhånden. 3 uger. Okay. Hvad dato er det i dag? Har det været jul? Det har det. Det har det, ja. Nå, der var ikke nogen ude helt over jul. Nej. Jeg har sgu ikke rigtig nogen relationer på den måde. De er ligesom brændt af. Det er lidt ligesom om livet bare har taget sådan nogle helt skøre sving, uden at egentlig have haft styr på det. Ja, det kan være. Er det sådan, at du er blevet lidt udelukket, fordi du ikke kunne finde et sted at bo også? Og er det, jamen, absolut. Det er helt sikkert. Altså, jeg har jo ikke adgang til helt basale forhold, som andre mennesker naturligvis bare tager for givet. Bad og toilet. Bad og vand, toilet og strøm. Ja. Vi kan sgu godt klare os uden. Vi skal bare ligge tæt derinde i. Jeg ved ikke helt, hvor lang tid det går. Altså. Nej. Det er jo vinter, ikke? Kommer heller ikke rigtig i gang i det bål der. Nej.
Det er også et klassisk problem, jeg har kæmpet med. Det er lidt svært at samle brænde et år før, når man lige er flyttet herud fra Tokyo. Hvordan klarede du Bodil? Den var streng. Det er stormen, du mener, ikke? Ja, den var virkelig streng. Men jeg klarede den. Altså, du kan se, der er lidt her, men altså, jeg prøver at se positivt på tingene, ikke? Altså, der er et par træer, der vælter, det kan man jo vælte og tyde som noget negativt, at de vælter lige i nærheden. Ja, du bruger det, ikke? Du bruger men det, altså, jeg tænker, det er jo en bænk. Ja, det er det også. For mig handler det ligesom om at prøve at skue fremad, ikke? Og se på de positive ting, der må komme. Og der er jo åben ære, også en luksus. Ja, men det er jo i virkeligheden kun en luksus, når man har closed air. Ja, det svarer jo næsten til et ovenvindue. Ja. Der er ikke så meget varme. Okay. Ja, det er altså plan B, når Københavns Kommune ikke vil opføre flere billige lejligheder i en svær tid. Jeg er sgu stolt af dig. Klart det.